drukke jeg noget af din te, og nu kunne jeg også blive mega vred, og så blev jeg mega god til at slås. Er der nogen at kæmpe imod? Og jeg vil meget gerne kæmpe en lille kamp. Og nu var jeg aldrig glad, og det var du heller ikke. Vi begge to var aldrig mere glade, ikke også? Mor, du var også med. Jeg er også med. Men jeg var stadigvæk glad. Du var bare mega... Men jeg var farlig. Og du ville gerne gøre... Men Rasmus, hvad med dig? Du gjorde alt, hvad jeg siger. Okay, men på et tidspunkt, så blev jeg til en mega god robot. Undvigelsesmanøvre. Og jeg havde lært at undvige godt, på grund af, at jeg var kommet på en kampsko. Nu var jeg blevet bedre. Og jeg havde en sjældent diamant, ikke? Far, jeg bliver nødt til at komme ind i min kugle. Det kommer til at tage meget lang tid, men jeg bliver meget stærkere af det. Og det havde jeg lært, at kuglen gjorde sådan, så man blev stærkere. Men det første, du spurgte om, det var, om jeg havde lært noget, og så sagde jeg, ja, jeg har lært, at kuglen den gør en stærkere og opgraderer en. Jeg bliver nødt til at gå ind i min kugle. Det kommer til at tage lang tid, men jeg går ind i den. Hej far, jeg har brug for mig. For lang tids hvile. Må jeg bære nogle mere boller? Må jeg bære nogle flere boller? Mine boller er blevet kold.